igen til hans konfirmation, så det har vi lovet at lave til dig. Hvor sidder du? Der. Så jeg vil bare lige starte med at sige, i dag er en meget speciel dag for dig, Willem. Din konfirmation, det er jo en dag, hvor du træder ind i en ny fase af dit liv. Og jeg skal gerne lige have et øjeblik til lige at dele nogle tanker og følelser, jeg lige har skrevet lidt ned til dig. Som din far har jeg jo haft den store ære at følge dig på din rejse indtil nu. Jeg har set dig vokse og lære og udvikle dig til den fantastiske fyr, du er blevet i dag. Du har altid været nysgerrig, venlig og modig, og jeg er stolt af alt det, du har opnået på din korte tid. Konfirmationen markerer jo ikke kun en overgang til ungdommen, men også en tid, hvor du skal begynde at tage mere ansvar for dine valg og dine handlinger. Husk altid, at det er vigtigt at følge dine drømme og tro på dig selv. Jeg ønsker dig alt det bedste i fremtiden, og må du finde glæde i de små ting. Ha' mod til at stå ved dine overbevisninger, som jeg ved, du gør, og aldrig glemme, hvor meget du elsker af de mennesker, du har omkring dig. Uanset hvad livet bringer, vil jeg altid være der for dig og støtte og guide dig. Tillykke med din konfirmation, din store dreng. Og nu vil jeg spille lidt for dig. En lille sang, der kommer her. Each morning I get up at night, I can barely stand on my feet. Take a look in the mirror and cry, Lord, what are you doing to me here? I have spent all my years to believe in you, but I just can't get no relief, Lord. Somebody, won't you somebody, can anybody find me somebody to love? I work hard every day of my life. I work till I ache in my bones. At the end, I take home my hard-earned pay and all of my own. I get down on my knees and I start to pray till the tears run down from my eyes, Lord.